Mange tak til Michael. Så er det tid til Nikolaj, som selv løb sin eget lille virksomhed, der hedder Tvindhave. Værsgo. Tak. Det er pres at være den sidste, inden vi skal have vores lille eksperiment. Og jeg sidder og tænker, hvad har jeg gjort her? Men vi må komme i gang heller. Det er mig. Jeg hedder Nikolaj, punktum. Jeg er 29 år, punktum. Jeg brænder for, komma, at gøre det. Jeg brænder for, tankestreg. Og jeg vil gerne være ret god til at være ret god til det. Det er mig. I skal have lidt om min baggrund. Jeg har en kandidatgrad i oplevelsesøkonomi. Det vil I kunne se lige om lidt. Det er de to første bogstaver. Det betyder, at jeg elsker mennesker. Jeg elsker at gøre noget for mennesker. Og jeg tager det sådan menneskers oplevelse af verden langt mere alvorligt, end jeg sagde med alle mulige andre alvorligt. Jeg har også været ansat i en 2,5 år i det der Aarhus 2017-projekt. Og det vil sige, at jeg elsker fællesskaber. Jeg synes virkelig, at jeg har ofret noget for at skabe fremtider for fællesskaber. Så det er også noget andet, jeg har på mit diplom. Og hvad var det tredje? Det var Pecha Kucha. Jeg har været med til at lave Pecha Kucha indtil for nylig. Så det vil sige, at jeg elsker gode koncepter. Gode koncepter, mennesker og fællesskaber, de indeholder en pligt til at bidrage med det, der er det bedste, man har bidraget med. Og måske kan det være mit bidrag og fortælle om, hvordan man skaber muligheder for sig selv og andre. Jeg har altid haft sådan et eller andet med dem der tog til København. Og det har naget mig, og jeg ved godt, det handler om mindreværds komplekser. Men nogle gange skal man tage det alvorligt, der nager en. Og det er også lidt af det, vi skal høre om nu her. Da jeg holdt op med at arbejde i 2017 her i efteråret, så besluttede jeg mig for, at jeg vil ikke ind i det der jobcenter. Det skal man ikke have på mig, at jeg har været. Det ville være en skam. Så jeg startede det her for os, der blev tilbage, for mig, der blev tilbage i Jylland. Tvindhave fra den gamle H.C. Andersen. Det har sang der også. Og så gav jeg sådan en lille tagline, som mest for at se, hvordan det fungerede grafisk, men jeg har taget det til mig. Det første koncept ud af tre, som jeg vil fortælle om, som kan vise noget om, hvilket rum jeg gerne vil skabe. Det handler om workshops. I 2017, det der projekt, har jeg været med til at lave et utal af de her workshops, som jo altså ligesom møder, bare uden de er kedelige. Og jeg har fundet ud af, at det er et fantastisk rum, hvor man samler folk, og hvor de har noget, det de har på hjertet, det kommer ud. Så jeg har den der vision om, at det skal vi da tage med og tage mere alvorligt. Jeg synes, at workshoppen repræsenterer en folkelig kreativitet, og faktisk er langt mere demokratisk end alt det der valgpolitik-snak. Og samtidig så er der også et kulturelt rum, men der mangler den der uafhængighed, som de kulturelle rum har. For eksempel det her, hvor man gerne må stille en nøgenmand ned og tegne på ham, uden der er nogen, der synes, at det er mere provokerende end godt er. Selvfølgelig må man det i et kulturelt rum. Så jeg vil sige, jeg tænker, hvad der sker, hvis vi en dag stod op til en verden, hvor den der demokratiske dialog blev behandlet som en kulturinstitution, ligesom et museum eller et teater. Så en Tvindhave-idé, det er workshoppen. Jeg har lavet, ligesom nogle af jer måske ved, at alle de dygtige grafikere, det er også sådan et kryds for at markere, at de ved, hvad det sådan er en trend for tiden. Det har jeg lagt mærke til, men jeg er ikke grafiker, så det er et billede for mig. Men man ved, at jeg har hjertet på rette sted, når det ser sådan ud. Jeg vil gerne lave et sted, hvor workshoppen er en kulturdimension. Og så det næste. Der skete det for mig en dag, at jeg vågnede op i morgen, og så gik det op for mig, at jeg ikke var museumsdirektør. Og det er jo sådan en erkendelse, som vi når til på et eller andet tidspunkt i vores liv. Mange af jer, så det vil jeg gøre noget ved. Foruden at være oplevelsesøkonom, så har jeg en grunduddannelse, en bacheloruddannelse i dansk fra Aalborg Universitet. Det vil sige, at jeg har læst nogle bøger engang. Og det synes jeg nogle gange kan give nogle fantastiske oplevelser. Altså man sidder der, man bliver suget ind i den der verden. Men når man så lukker bogen og ud i den store verden, så er det som om, at de der sådan en kunstmaler og sådan nogle, de får alle de her store rum, og litteraturen, de får bare de der biblioteker. Hvad er det for noget, tænker jeg? Og er der ikke nogen, der vil ligesom skabe et eller andet rum? Skabe nogle muligheder for, at den her måde at beskrive verden kan komme i spil på andre måder. Så jeg kigger på sådan et voldtaget uddrag af en pontoppidan tekst, Lykkepær, og tænker, det der, det taler det til mig, også selvom det ikke er en bog. Som mit museum er et Contemporary Museum of Literature, og Tvindhave bliver en museumsproduktionsvirksomhed. For uden, det skal jo selvfølgelig også sige, vi laver også noget, men tjener, altså vi vil også gerne tjene lidt penge, det gør også. Men det er jo ikke værd at høre. Så det var nummer to. Her er jeg,
og Andreas og Mathias. Det billede er taget for nylig, men det repræsenterer en situation, som foregik for et år siden. De to andre, det er mine brødre. Vi sidder der nede i Palmehaven, nede i Kraven, hvor jeg arbejder med kulturfællesskab. Men for cirka et år siden, så havde vi en dejlig aften, sådan Frank og Kasper-agtigt, hvor vi sådan skulle nørde og være med på den der moderne måde. Og vi gik ned i salen og sagde, at vi skal bare have noget ost, der kan vise os, hvad ost er. Og vi har ikke forstand på gastronomi, fordi vi har bare fået sådan bundemad hjemme hos os. Og så fandt vi ud af, at det var sådan en begejstringsmaskine, det der ost. Det er vildt godt til at formidle ideen om madglæde til folk, som ikke er madentusiaster. Så det kunne altså noget, det der ost. Ligesom workshoppen kunne noget, eller litteraturen kunne noget, som ikke blev indfriet i forvejen. Så det var i mit baghoved. Og så fordi jeg har arbejdet for Aarhus 2017, hvor man tager på arbejde hver morgen med sin lille skoletaske og tænker sådan, hvad har byen brug for, hvordan kan vi gøre et andet? Så ligger det et andet sted i baghovedet, at det der med madfolk, foruden Anna og Seniors projekt, som vi hørte om tidligere, så mangler der mødesteder for madfolk. Så jeg vil gerne grundlægge Cheese Friday, måske månedligt, hvor der kommer folk fra madfolk fra Aarhus og designfolk jo. Designfolk for Aarhus. For jeg synes egentlig også, det er lidt ærgerligt, at mad bliver behandlet som sådan noget, der ikke er en del af de kreative erhverv. Det synes jeg kunne være fantastisk, og jeg ville elske, at vores by kunne præsentere sådan noget som det. Jeg brænder for at arbejde med det, jeg brænder for, og jeg vil gerne være sådan rigtig god til at være sådan nogenlunde god til det i hvert fald. Tvindehave handler om at skabe et rum, hvor jeg får mulighed for at omsætte det, jeg kan se, og de ressourcer, jeg har, til nogle rum eller nogle formater, ligesom her, hvor vi er i aften, hvor vi kan samles, og noget, som har værdi for andre. Den helt store udfordring, fordi det synes jeg, det var god idé at have en eller anden udfordring, det er, hvordan jeg balancerer mellem mit eget engagement og mine egne visioner, og så verdens kærlighed, som på en eller anden måde også må bero på, om jeg har fat i noget af det rigtige. Det, jeg vil efterlade jer med, det er et forslag om en lille handel. Hvis I nu får lov til at glemme alt, hvad jeg har sagt, kan I så ikke love mig, at I til gengæld husker én ting, for man skal altid ved enhver lejlighed kun have én ting, man fortæller folk. Det er, at vi skal sørge for at tro på, at det er det værd at skabe et rum til andre, hvor, et rum til jer selv, hvor I bedst skaber nogle interessante og værdifulde rum til andre. Så det. Tak for det.